Her er TV Midtjylland. Vi sender hver dag 14.30, 16 og 22. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal, hvor en del er tekstet. Hvad er vi uden kunst og kultur? Hvorfor er foreningslivet så vigtigt, og hvordan kan vi styrke det? Er kunst og kultur kun noget, der hører til i storbyerne? Det er sådan nogle spørgsmål, som der hvert år vendes og drejes på vores alles kulturmøde på Mors. Og til det sidste spørgsmål, så kan vi selvfølgelig hurtigt lige få det afklaret med et rungende nej. Kultur hører ikke kun til i storbyerne. Den lever i bedste velgående i Vandkants Danmark, og det er kulturmødet et levende eksempel på. 500 arrangementer fordelt over 3 dage med over 35.000 deltagende. Diskussioner, debatter, udstillinger, koncerter, madoplevelser. Her finder du det hele. Og hvis du sidder derude og ikke kommer afsted af den ene eller anden grund, men stadigvæk er enormt nysgerrig på, hvad der sker her på Mors i slut august, ja, så er det så heldigt, at vi har fanget nogle af de spændende snakke og diskussioner, som der var at finde på kulturmødet i år. Så over det næste stykke tid sender vi programmer herfra, så du kan få dit lokalområde direkte ind i din stue. I dag sender vi anden del af åbningen, hvor du får at høre fra den nye direktør af kulturmødet, Kasper Rydergaard. Under snakken viser vi selvfølgelig også billedet fra årets møde, så du rigtig kan se stemningen til dig. Rigtig god fornøjelse. Nå, nu skal I tage godt imod den nye chef for kulturmødet, Kasper Rydergaard. Kasper, kom en gang. Og nu er der noget, Kasper, over de sidste dage, eller måske de sidste timer, hvor du har stået og tænkt, okay, jeg troede, jeg vidste, hvad det her gik ud på, men hvor du alligevel er blevet overrasket? Det er lidt vejrudsigt. Ja. Men og nu fortæl mig, fordi du kender jo operationen indenfra, og du ved, hvad det skal. Hvad drømmer du om i år? Hvad er det vigtigste for dig? Jamen, altså det vigtigste for mig, som det har været de sidste 6 år, det er, at vi er sammen om det her. Og vi mærker kunsten i hjertet og samtalerne i hjernen. Og det er det vigtigste for mig, at se det hele udfolde sig. De her 570 arrangementer, som skal foregå de næste 3 dage. Og når man ser, du bliver også nævnt før, når jeg bliver spurgt, der skal fortælle om kulturmødet osv., så er noget af det første, jeg siger, er altid det der med, at det er utroligt, hvad man kan, når man ser på, i hvor høj grad det her er båret af frivillige kræfter i virkeligheden. Altså når man lægger programmet med de der 500 arrangementer op imod det, der går ind i, kan du prøve at sætte nogle ord på den ressource, som det er, og i virkeligheden starte forfra hvert år og sige, nu er vi her igen, og I har stået her i aftes, og I står her også, når alle gæsterne er gået hjem. Hvad er det for et engagement, I har i forbindelse til det? Jamen, altså, det er jo for det første et lokalt engagement. Altså, det er, at vi har en masse frivillige, der engagerer sig, vi har nogle virksomheder, som engagerer sig, og så ikke mindst en hel kommune, som står bag, og en region. Men så er det også et nationalt engagement. Altså, vi har jo 250 forskellige arrangører, der er her, og mere end 1000 forskellige stemmer på scenen. Altså, og så har vi en lang række virkelig, virkelig gode fonde, som også hjælper os. Så det kan vi ikke gøre alene, vi er et lille sekretariat, men uden alle de andres hjælp, så vil vi være fuldstændig umuligt at lave det her. Og sæt nogle ord på jer, nu har vi nævnt det et par gange, det nordiske tema, og det her, der jo i den grad præger programmet i år. Hvad har I været optaget af i at skrue det sammen? Jamen, vi har været optaget af den overskrift, der hedder, at vi er hele Nordens forsamlingshus. Så vi er optaget af, at vi samler nogle rigtig, rigtig stærke stemmer og nogle virkelig, virkelig dygtige kunstnere. Vi har lige hørt Ella synge en fuldstændig fantastisk joik, og det er noget af det, man kan forvente. Og så kan man selvfølgelig også forvente nogle af de allerstørste, altså Ivor kommer senere. Vi har forfatter Linn Ullmann, der også kommer, og så nogle unge, skarpe stemmer. Altså tag over i vildnæsset og hør urfolk. Fantastisk. Og det er måske også en opfordring til dem, som måske ikke har så meget tid her, at også selvom man skal noget andet, og måske ikke har så meget tid, at man husker at se programmet, og i virkeligheden også kommer rundt. Kan du lige prøve at sætte 2 ord på sådan den geografiske spredning her, og hvor meget det præger jo altså langt ud over den plads, vi står på? Jeg så har taget min orange løbesko på, for jeg håber at nå det hele. Men altså, Ungkult derovre, kulturpladsen her, børnenes kulturmøde nede ved havnen, Nykøbing Kirke, kan I måske ane i horisonten, fantastiske koncerter, der er en biograf lige ved siden af. Det er området, og alt det, der er ind imellem. Husk at hilse på hinanden, husk at smile til hinanden, for det foregår over det hele. Der er masser, der popper op. Der er masser af koncerter, samtaler og dans og overraskelse. Kasper, tillykke med jobbet, og vi glæder os. Ja, det var alt fra Folkescenen i dag.
Vi sender resten af åbningen næste uge, for inden vi siger farvel, skal vi til et andet lille hjørne af mødet, nemlig Ung Kult Camp. I 5 år har Ung Kult med hovedsæde i Nykøbing Mors samlet unge kulturskaber rundt omkring hele landet. Og i alle 5 år har de samlet de her unge på kulturmødet og skabt et fantastisk område, som har ungdom i fokus. Så i dag skal vi høre fra Ung Kults hovedscene, deres åbningsdebat. En debat omkring demokrati. Specielt hvordan vi i områder som vores, der på mange måder er langt væk fra Christiansborg, kan deltage og styrke demokratiet og fællesskabet. Rigtig god fornøjelse. Jeg skal tage os alle sammen igennem i 3 energiske runder med debat her til åbningsdebatten med nogle forskellige debattører, hvor vi stiller skarp på, hvorfor og hvordan vi kan have håb og tiltro til fremtiden. For i en tid, hvor der raser krig ud i verden, inflationen den stiger og stiger, og klimakrisens første konsekvenser begynder vi at kunne mærke, så er vi altså en generation, den unge generation, som er fælles om fremtidens udfordringer. Skal du bruge mig lige hurtigt? Okay, vi kigger lige ud. Jeg snakker lige videre her imens så. Selvom at verdenssituationen nogle gange kan efterlade i hvert fald mig sådan lidt håbløs og give mig en følelse af magtesløshed, så skal vi altså nu også stille skarp på, hvad vi sammen kan gøre, og hvordan vi kan få noget handlekraft for fremtiden. Det kan jo allerede ikke gå helt galt, når alle jer er samlet, både her på Kulturmødet Mors og også her lige nu i Ung Kult. Så nu skal vi høre fra 9 spændende stemmer, der har holdninger og bud på, hvordan vi kan leve vores liv fra nu af. Og hvis I hører noget, der er fedt, så skal I endelig bare klappe, sige eller bare give en lille knips, hvis man er mere til sådan noget. Er I klar til at høre fra de første, så må I gerne klappe, og du skal komme her. Yes, vi starter lige med, at I deler om mikrofonen, tror jeg, indtil vi lige får løst den udfordring der. Jeg byder jer velkommen med navn lige om lidt, for så vil jeg gerne bare lige spørge publikum. Fordi at nu skal vi tale om demokrati og om mod og lyst til at deltage i demokratiet. Og hvor mange af jer herude kan synes, at det kan være lidt svært at deltage i en politisk diskussion? Ja, okay, ja. Jeg tror også, jeg selv er lidt med på den der. Det er derfor, ja, Katrine også. Det er derfor, jeg står her med mikrofonen og sender spørgsmålene over til jer. Det, jeg spørger ind til, det kan man kalde demokratisk selvtillid. Og ifølge en undersøgelse af Dansk Ungdoms Fællesråd, så svarer 50% af unge, at de har lav demokratisk selvtillid. Nu vil jeg lige byde jer velkommen her på scenen. Vi har Olav Hesseldal, du er stifter af Grundlovsfesten. Ja. Klart gerne. Katrine Krone, du er medstifter af Demokratifitness i Byens Hus i Roskilde. Giv hende en hånd. Og Marie Junker Bose, du har et regenerativt landbrug nord for Aarhus og er en del af Andelsskole. Det var første panel her. Lad mig lige høre først. Hvor vil I sige, bare lynhurtigt, at jeres egen demokratiske selvtillid ligger? Marie, du kan lige starte. Varierende, har jeg lyst til at sige. Ja. Altså, jeg er den... Ja. Jeg tror det. Det er et svært spørgsmål jo, fordi at jeg synes jo, at demokratisk selvtillid er meget forskelligt for mange forskellige mennesker. Jeg er sådan en, som har stærk verbal selvtillid, men i mange år har jeg for eksempel haft en ret lille uenighedsmuskel. Så det har jeg brugt 10 år på at træne. Nu er jeg ret god. Det er næsten også din profession, jo. Jamen, jeg har ret høj selvtillid, hvad angår demokrati. Og ikke bange for at kaste mig ind i diskussioner, om det så er noget meget konfliktfyldt som Israel-Palæstina, eller noget lidt mindre konfliktfyldt som, det ved jeg ikke, den grønne dagsorden. Hvor, den er konfliktfyldt, ja. Det er altså, jeg er ikke så bange for det, nej. Mega fedt. I arbejder jo alle sammen til daglig med at gentænke demokrati, og det er det, vi skal snakke om nu. Altså, hvordan kan... Nu tror jeg faktisk, det virker her uden mikrofonen godt. Så får jeg lige en mere. Hvordan kan demokrati trives og gentænkes uden for Christiansborg? Og Olav Hesseldal, jeg sagde det lige kort, du har stiftet Grundlovsfesten, du er stifter Ungdommens Folkemøde, du arbejder virkelig med det her med at
gentænke demokratiet. Hvorfor er der behov for at få det uden for Christiansborgs mure? Jamen det er jo fordi det baseres, altså spørgsmålet, på den der sådan helt grundlæggende forkerte præmis, at demokrati er det samme som politik. Og i alt det, jeg går og laver til hverdag, også det, jeg tror, I går og laver, der handler det jo netop om at gøre demokrati til mere end det, der er derinde i det politiske rum, Christiansborg, i byråd, regionsråd, EU-parlamentet. Så jeg tror, at altså, den største fejlslutning, vi alle sammen gør, det er, at vi tror, at politik og demokrati er det samme. Og så gør vi det, at vi går ned og stemmer, når der er valg, og så tænker vi, at vi er gode borgere. Men hvis man reducerer demokrati til det, at stemme, altså, så tror jeg simpelthen, at vi får noget, altså det allermest fattige demokrati, man kan komme på overhovedet. Og jeg er her jo tre gode eksempler på nogen, der prøver at ruske lidt op i det der. Altså at gøre demokrati til mere end det. Men det er simpelthen det, jeg synes, der er den største fejltagelse i måden at tale om demokrati på. Så hvis det ikke kun er politik, hvor er det så? Jamen det er jo der, jeg begynder balladen, fordi altså, hvad er demokrati så? Når jeg skal prøve at formulere, hvad jeg nu går og laver allerbedst, så prøver jeg at forestille mig enten min mor, mor Fie, hun er sygeplejerske og har lavet noget helt andet end mig hele sit liv. Og hvis jeg ikke kan forklare mor Fie, der er sygeplejerske, altså sygeplejerske er den profession i Danmark, der er næsten allerflest af, hvis jeg ikke kan forklare mor Fie, hvad jeg laver, så har jeg egentlig ikke helt gjort det godt nok. Og jeg må være helt ærlig og sige, jeg har faktisk ret svært ved at sige, hvad demokrati er over for mor Fie. Jeg har et par bud på det og et par eksempler. Men jeg synes også, det spørgsmål der, det er simpelthen et af de store spørgsmål, vi alle sammen bliver nødt til at svare på, faktisk hver eneste generation, fordi samfundet udvikler sig, og demokratiet er sådan lidt statskundskabsagtigt, så er det jo bare en måde at fordele uenighed på og finde ud af, hvordan flertallet de kan beslutte noget. Men det er mere end det, synes jeg. Katrine, vil du give et bud på, hvad demokrati er så, hvis det ikke er politik? Tak. Jamen, for mig... Og det er faktisk måske pointen. For mig, der er demokrati os alle sammen hele tiden. Hver evig eneste dag. Om I har taget bussen herhen, eller I tog en bil, om det var svært, om I er glade, om I er trætte, og hvordan vi har det her med hinanden. Det er alt sammen en del af det demokrati, vi er i. Og jeg synes, at det er i virkeligheden det, som har gjort, at jeg følte mig nybegynder. Selvom at jeg har en baggrund som journalist og læst på universitetet og alt sådan noget. Lige pludselig stod jeg i Byens Hus Roskilde og skulle være leder af et demokratihus. Og jeg var sådan, hvor er politikerne henne? Altså, så opdager jeg jo, at der er en helt anden verden i demokratiet. Det er altså som 32-årig, jeg skal opleve det. Faktisk måske senere, måske var jeg endda ældre, jeg er jo tusse gammel nu, ikke? Så hvad hedder det, der er et eller andet med, at demokrati er, som Olav siger, noget vi alle sammen skal svare på, men det er pisse svært, fordi vi ikke nødvendigvis har været i nogle forum, hvor nogen spurgte os om det. Der er aldrig nogen, der har spurgt mig, Katrine, hvad synes du demokrati er? Det er der aldrig nogen, der har spurgt mig om før i dag. Dejligt. Og jeg firer eller, mig, at vi tager den. Hvor mange har fået det spørgsmål? Nogensinde. Men nu har jeg. Hvor mange har svaret på det? Der er yes. Nogen, der kan. Det skal vi i gang med. Og jeg skal bare lige forstå, det at tage bussen, altså hvordan er det en demokratisk handling? Jamen det er egentlig ikke et demokratisk handling at tage bussen. Det er demokratisk handling, at man står jo i et valg hver evig eneste dag. Og det er samtidig et valg, som nogen har besluttet, at de har. Altså giver det mening? Man kunne komme mange, på mange måder hen her. Man kunne gå, man kunne tage bussen, man kunne måske tage et fly, forhåbentlig ikke. Men det der med, at vi står også i supermarkedskøen, og det betyder, om vi smiler til hinanden, eller vi ikke gør. Om vi synes, at du er sikkert en flink person, det tænker jeg også bare. Eller vi tænker, mand, du er nok ond. Altså, du ved, den der, det bor i os, hvordan vi gebærer os. Og nu er vi, der har været nogen 200 år før os, der har lavet demokrati. Det er de synes for demokrati. Nu er det også der er her, og der kommer nogle 200 år bagefter, som altså, også skal have noget fedt, ikke? Ganske kort, ikke? Så buskøerne i Taiwan, der er et af de yngste demokratier, vi har i verden. Det er ved sådan cirka fra 80'erne, knap 40 år. Køerne til busserne i Taiwan, de er super disciplinerede. Folk står i kø. Majoriteten i Taiwan er hankineser, ligesom de er i Kina. Er der nogen, der har prøvet at tage en bus i Kina? Ja, men det er jo sådan en vifte af folk, der prøver at mase sig ind, ikke? Og min pointe med at nævne det der, altså at bygge videre på
Katrines fantastiske pointe omkring det at tage bussen også af demokrati, det er, at demokrati kan sådan civilisere. Det kan få os alle sammen til at respektere hinanden, fordi vi bliver nødt til at indgå i det der lidt med kompliceret med at stemme og sådan noget. Men det er jo en attitude, vi tager med ind i vores måde at være sammen med hinanden på. Nu sidder jeg og lytter pænt. I sidder jo ikke og råber op og overdøver os, vel? Det er fordi demokratiet er med til sådan at civilisere os. Så jeg er helt enig i, at demokratiet også er i bussen. Måske på vej ind i bussen, også i køen. Og Marie, altså et landbrug nær Kalø nord for Aarhus. Er demokratien også nede i mulden, eller hvordan er det, du gør, en del af demokratiet? Jamen, nu synes jeg jo, det er rigtig klogt, det I lige har sagt, så det vil jeg egentlig bare erklære mig enig i. Og jeg synes, så snart man forholder sig til nogle samfundsrelevante problemer, og så snart man handler på dem, så har man lavet en politisk kommentar. Så er man i gang med at gøre noget, en politisk handling. Og da jeg startede mit gardneri, så tænkte jeg, at jeg var bare landmand. Jeg skulle dyrke nogle grøntsager. Men fordi jeg tog stilling til, at jeg ville gøre det på en anderledes måde. Jeg ville arbejde med noget biodiversitet. Jeg ville arbejde med noget jordforbedring. Jeg ville arbejde med forbindelsen til mit lokalsamfund og til arbejde med noget brobygning mellem mad og mennesker. Så blev mit gardneri et politisk projekt. Om jeg ved det eller ej. Og det er jo netop også det, at alt kan på en eller anden måde være politik. Så længe vi tager stilling til den verden, vi er i, og tør handle på det, og være med til at skabe den virkelighed, vi går rundt i. Og det kan jo være helt små ting, eller kæmpe store ting. Ja. Men ja, klap lige det. Men jeg tror bare, jeg også tænke mig at nuancere det her med politik, fordi vi har det lidt... Altså det der er sådan... Det der, hvor vores demokrati bliver lidt fattigt, det er, hvis vi tror, at demokratiet handler om politikere og partier. Altså, det er der, hvor jeg synes, det bliver fattigt, fordi politik er jo overalt. Vi er alle sammen politiske. Det er bare ikke sikkert, vi tænker over det. Altså, vi er mennesker. Vi handler. Vi gør ting. Nogle ting tænker vi meget over, nogle ting tænker vi ikke ret meget over. Hvad kan det for eksempel være? Jamen for eksempel, hvad kan jeg sige? Jo, jeg gik meget op i, da jeg kom her, der er jo sådan noget, i vores kroppe er der jo spejlneuroner. Det har jeg jo opdaget, ikke? Så det vil sige, at det betyder noget, om jeg kigger dig i øjnene, om jeg har et åbent kropssprog og sådan noget. Ikke? Er det politik så? Det er det jo, fordi det er jo en glædespolitik, jeg gerne vil ud med. Altså, jeg er ligesom forfærdelig ked af det, og vred og frustreret, jeg kan blive over alle de kriser, som du startede med. Lige så meget har jeg besluttet. Fandme nej. Vi bliver nødt til at være glade. Altså, vi bliver nødt til at have noget glæde, noget borgerglæde. Vi skal ikke sige, at borgerne de er kedelige, og det er kedeligt at være borger. Det skal være sjovt. Det må også godt, fordi det er demokrati. Altså, vi bliver nødt til at have det fedt med det. Og det er jo, på en, det synes jeg jo på en måde politisk, for det er et valg, jeg tager. Marie? Jeg tror også, man som borger i det her land, af og til kan føle, at den demokratiske maskine, altså det, vi betegner som vores politiske system, at det går langsomt. Det er i hvert fald min oplevelse, når jeg beskæftiger mig med fødevaresystemet, at det går bare røvlangsomt. Og så sidder man der som, og brænder inde med forandringsenergi og lyst til at fucking vise den her verden, at den kan også se anderledes ud. Og så er det altså fedt, den her bottom-up, altså hvor man går ud og viser, at man kan faktisk noget, selvom man ikke er med i et parti eller med i... Man er lige så meget en skabende del af vores verden, ja. Nu sagde du det her med, at du var nok i forhold til din demokratiske selvtillid sådan lidt i midten der. Altså, og det lyder også til, at du ikke er gået ind i dit arbejdsliv med tanken om, at du skal give noget til demokratiet, eller på den måde sådan gentænke demokratiet. Mm. Hvordan har din udvikling sådan været? Jamen, den er kommet totalt bag på mig. Mm. Jeg er fra landet og har taget en landbrugsuddannelse, og kan godt lide at dyrke ting, og jeg kan godt lide at have et udendørs arbejdsliv. Og så lander jeg i midt i en verden, hvor mad, natur, forvaltning af vores land og alt det her er sådan højaktuelle politiske emner. Og så bliver man næsten tvunget til at tage stilling til det. Og så er jeg landet på noget statsejet jord, som Aarhus Kommune gerne vil bygge rækkehuse på. Og lige pludselig er jeg havnet i sådan en stor helhedsplans ting og skal bede om foretræde for byrådet og kommunikere med byrådspolitikere. Og det er bare en specifik situation, men det handler bare om, at man som lille virksomhed eller menneske kan lige pludselig komme ind og blive faktisk en,
en del af det her system, og faktisk også kan lave forandring. Ja. Og Katrine, du arbejder jo netop med måske også at få folk til at komme ind i systemet, eller give noget forandring. Du laver jo demokratifitness, og det tror jeg lige, vi skal have forklaret, hvad egentlig er. Ja, jeg skal tale sådan her, så kan I bedre høre mig. Jamen, demokratifitness er i virkeligheden at prøve at besøge sin demokratikrop. Altså at prøve at finde ud af, hvad er det, jeg er allerede er stærk til i demokratiet, verbal selvtillid, eller det kunne være aktivisme, det kunne også være uenighed. Nogle er meget stærke til uenighed, dem kender vi alle sammen. Det er dem, der sådan næsten kun gider at diskutere. Men det er jo forskelligt for os alle sammen. Og i demokratifitness har vi de der 10 muskler, som vi ligesom har fokus på. Og så laver vi træning, altså vi laver nogle, ligesom i et fitnesscenter, hvor man i virkeligheden bare kan komme ind, som man er. Det vigtigste er, at man er der. Og det gør ikke så meget, at man har for stramt tøj på, eller man kommer nok til at svede lidt måske, og sådan noget, ikke? Man kan være, som man er. Og 30 minutter, hvor man så har fokus på en af de her demokratimuskler. Og i virkeligheden er det et koncept, som jeg selv havde brug for, altså at blive en metode til os at prøve at skabe nogle midlertidige korte rum, for den der ligeværdighed, som vi bliver nødt til at opdage, at vi har. Så når vi tager ud og laver med bestyrelser, med gymnasieelever, med folkeskoleelever, i alle mulige forskellige rum og på pladser rundt omkring, så er det at skabe et midlertidigt rum, hvor vi alle sammen bare er nysgerrige på hinanden, og har tillid til hinanden, og prøver at øve os i at finde ud af, hvor jeg er stærk, hvor har jeg problemer. Ligesom hvis man har, ja, ligesom i et fitnesscenter. Du kan en biceps eller holdningen der. Olav, mener du, at der er brug for, at vi træner vores demokrati? Ja, men det er jo et oplagt spørgsmål at svare ja på, selvfølgelig. Fordi, som jeg sagde før, så er demokratiet der jo bare. Det er jo 175 år i år faktisk, altså siden vi fik vores grundlov i 1849. Så vi har det på en eller anden måde. På en måde, Taiwan ikke har, vel? Det er så nyt for dem. Og det synes jeg nogle gange, jeg oplever, gør, at vi sådan tager det for givet. Vi glemmer det lidt. Og en fantastisk måde at blive mindet om, det er jo selvfølgelig at få demokratiet ned i kroppen. Og ikke bare lade det være sådan et eller andet, man tænker over, når man stemmer til et valg. Ikke? Så jeg elsker demokratifitness. Jeg hader selv at deltage i det, fordi jeg bliver mindet om alle mine... Altså, hvordan jeg selv nok er den der elsker uenighed og sådan nogle ting. Ikke? Men det handler jo mere om mig, end det handler om konceptet. Ikke? Tak fordi dem, der holder ud i regnvejret, det er mega sejt. Du siger, at demokratiet i Danmark fylder 175 år i år. Hvis I alle sammen lige kunne tænke over, hvis nu vi kunne genstarte vores demokrati, og netop ikke, ligesom jeg nok er gået ind til det her og tænkt, at demokrati det er noget, der sker på Christiansborg eller inde på kommunen, det er politikerne, der står for det. Hvad kunne man så, altså hvis I skulle starte demokratiet forfra, hvad ville I så implementere, eller hvordan vil I bygge det op? Stort spørgsmål. Jamen, og du har jo stillet dig spørgsmålet inden, så jeg har jo noget at tænke lidt over. Det er godt. Og jeg synes, det store problem med demokratiet er jo, som jeg har sagt flere gange, at vi stemmer sådan cirka hver fjerde år, ikke? Og så er det som om, så læner vi os lidt tilbage. Så er der en, altså fantastiske undtagelser, der med i foreninger og laver alle mulige andre ting. Men jeg tror simpelthen, vi skal prøve at gøre demokratiet mere konkret til noget, vi beslutter hele tiden. I Schweiz har de jo på mange måder et helt forfærdeligt samfund. Men på andre måder, så har de også det, der hedder direkte demokrati, hvor man faktisk stemmer om rigtig mange ting løbende. Det kan være budgettet på kommunen, det stemmer man om en gang om året. Altså bare for at komme med sådan nogle konkrete eksempler. Så i stedet for det repræsentative demokrati, så lidt mere direkte? Ja, og jeg er ikke statskundskaber, har jo ikke sådan det der fuldstændig juridiske overblik over det, men tit i livet oplever jeg, at de rigtige løsninger findes et sted i midten. Så jeg tror ikke, vi skal skrotte det repræsentative demokrati, og så kun lave direkte. Der må være et eller andet sted der i midten. Mm. Hvad siger I to andre? Er I nogen bud? Jeg synes, det er et svært spørgsmål. Jeg kommer selv fra en lille landsby, og jeg har ofte tænkt, at det nære demokrati er vigtigt, og følelsen af ikke at have nogen indflydelse er noget, man virkelig kan føle ude i langt fra Christiansborg. Så hvis jeg skulle genstarte det demokratiske system, så ville jeg gøre rigtig meget for, at det føles nært, og folk ude i alle områder af Danmark kan mere sige. Så tror jeg også, at jeg vil tøjle den der kapitalisme lidt hårdere, end vores system gør i dag. Hvis vi... kapitalisme er jo et pengesystem,
der ruller afsted, uden nogen etisk holdning til, hvor det ruller hen, eller hvem det ruller hen til. Og det skaber mange problemer, og det gør det bestemt også i fødevaresektoren. Så jeg vil som system sætte meget hårde grænser for, hvor vores penge flyder hen. Men man har lov at drømme? Ja, man har lov at drømme. Det gør vi lige nu i hvert fald. Det er fedt, hvis vi er i sådan en drømmerum. Så har jeg tre ting, jeg godt kunne drømme om. For det første, så kunne jeg godt drømme om, at vi brugte meget mere tid og mange flere ressourcer på at forholde os til dem, der ikke har stemmeret. Og det er faktisk flere, end vi tror. Der er masser af udlænding. Der er jo selvfølgelig rigtig mange mennesker under 18, som ikke har stemmeret i vores samfund. Og det betyder lidt, fordi vi hele tiden lægger det op på det der kryds hver fjerde år i sådan en turnus. Så er det ligesom, at vi ikke værdisætter det. Og nogle gange så bliver det også lidt fattigt, fordi hvis vi så skal værdisætte, så giver vi dem nogle penge. Siger, nå, så kan I gå og hygge jer lidt med nogle penge. Det er jo ikke penge, som demokratiet har brug for. Det har brug for fokus, kærlighed. Og det har rigtig meget brug for os alle sammen. Så når der er nogen, der ikke er med, eller føler, de ikke er med, så har vi et mega stort problem. Og der tænker jeg også, jeg kan ikke lade være, jeg synes, det er så fattigt at stå der i stemmeboksen, og nu har jeg jo prøvet det nogle år. Og når I kommer dertil, så må I selv gøre jer op med jer selv, hvad I synes. Men jeg har jo masser af krydser, jeg kunne sætte. Altså hvis nu jeg kunne sætte nogle flere krydser, og det er der, hvor den der repræsentation, altså der er ikke rigtigt, jeg kigger ikke ind i et folketing, og siger, eller i et partiprogram, og siger, der er lige den, som er mig. Nej, jeg er jo splittet mellem flere partier og personer, og sådan noget, så hvis jeg nu kunne få nogle flere stemmer, og den er jo eksperimenter med rundt omkring, ved jeg. Så hvad, altså stemme flere gange på den samme? Nej, jeg vil have mindst tre stemmer. Til tre så kunne man måske overveje, om der var noget prioriteret, sådan, så min første stemme skulle have, det galt for tre point, og så to, og så en. Eller, men jeg har i hvert fald lyst til at sprede min kærlighed mere. Jeg føler mig ikke... jeg synes, det er meget svært at sætte det ene kryds, og jeg bliver ærgerlig over, at det er så fattigt. Vi slutter den her runde på. Olav, hvis der er nogen, der sidder herude og tænker, jeg vil også deltage med demokratiet, og ikke med de der krydser, men... på en ny måde. Hvad er der råd? Jamen, så bliver det en kort lille reklame for det, jeg går og laver til hverdag. Grundlovsfesten, altså der prøver vi at få 5. juni, der jo er vores nationaldag, til at være noget, vi alle sammen fejrer. Fordi der kan vi blive mindet om, hvad det er, vi er skabt af for 175 år siden. Så vi prøver jo simpelthen at få skabt en ny bevægelse af fester rundt i landet. Grundlovsdag. Nogen gør det så den 4. juni og den 3. juni, så... I den der periode der synes jeg simpelthen, at vi alle sammen bliver nødt til at fejre det, vi har til fælles. Der er så meget, der splitter os ad. Så hvad har vi til fælles? Så hvis I nu tænker, hvad skal jeg den 5. juni? Så kunne I jo tænke, at jeg skulle lave en grundlovsfest. Man kan gøre det med en ven. Man kan også gøre det med en skole. Altså man kan gøre det i mange størrelser. Og hvis man er lidt i tvivl om, hvor man skal starte, så kan man altid skrive til mig. Så har jeg rigtig mange gode idéer til det. Katrine, hvad den sidste kom med? Jeg vil bare sige, nu hørte vi, at Olav, en voksen mand, ikke tør at deltage i demokratifitness. Altså, og det er jo modet, vi skal have med. Og der skal vi bare huske på, at ligegyldigt hvad I gør, så mod og deltagelse genererer mod og deltagelse. Så det er bare ind i den positive cirkel. Gør lidt til at starte, men det behøver ikke at være en hel fest eller en hel fitness. Men bare gør lidt. I er allerede med. Det, og jeg kom med et konkret forslag. Altså, grundloven har 89 paragraffer. Prøv bare at læse en af dem. Så er I lidt mere demokratiske. Okay, den er valgfri, vil jeg sige. Tusind tak. Vi bytter lidt rundt i panelet. Vi skal sige tak til Olav og Katrine. Giv dem gerne lige en hånd. Marie, vi er hængende lidt. Tak for det. Ja, det var alt for denne gang. Bliv endelig ved med at tune ind på kanalen i næste stykke tid, hvis du har mere nysgerrig på at se, hvad der sker her på Kulturmødet Mors. På gensyn. Her er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område.
Vi sender hver dag 14.30, 16 og 22. Du kan altid se eller gense vores udsendelser på tvmidtjylland.dk eller på vores YouTube-kanal, hvor en del er tekstet.